Share with Care er et samarbejde mellem Teleindustrien, Kulturministeriet, Dansk Industri og Rettighedsalliancen. Og det handler om at stoppe brugerne på vej ind på de ulovlige tjenester og dirigere dem hen til de lovlige tjenester. Og det vi gør nu med Share with Care 2, det er, at vi ikke bare stopper brugerne, fordi det ved vi, at vi kan nu, men at vi også fortæller dem, hvor de gerne må gå hen, og dermed synliggør de lovlige tjenester for brugerne. Share with Care er rigtig vigtigt, fordi jeg tror på, at de fleste borgere de vil gerne være lovlige i deres adfærd på nettet. Så mange går, når de er inde og søge på film, bøger, alle mulige ting, så ved de ikke, hvad der er lovlige sider og hvad der er ulovlige sider. Men nu kan vi vise borgerne hen til de lovlige sider, og dermed gør det nemmere at være en lovlig borger. Og samtidig så kan rettighedshaverne få den betaling, som de faktisk har krav på for deres produkter. Hos Blockbuster tager vi meget positivt imod initiativerne omkring Share with Care. Ulovlig streaming har været et problem i årevis, og rigtig stærke initiativer, der forhåbentligvis kan bringe nogle flere penge tilbage i den danske filmbranche. Det, der er formålet med Share with Care, det er jo at ændre adfærd. Share with Care, det handler bare om at promovere de lovlige tjenester og gøre dem til det nemme valg for forbrugeren. Kulturministeriets rolle er jo først og fremmest at være med til at oplyse om, hvad der er lovligt og hvad der er ulovligt. Og så hjælpe borgerne, give dem en hånd, men vi kan ikke gøre det alene fra Kulturministeriets side. Og derfor er det vigtigt, at vi samarbejder med Rettighedsalliancen og Dansk Industri og så videre, fordi ellers så kan vi ikke få det ud over rampen. Vi bliver nødt til at samarbejde omkring det her. Jamen, der er jo rigtig meget trafik ude på de ulovlige tjenester. Og brugerne, de går på nettet, og så leder de efter en film, måske på Google, og så bliver de dirigeret hen til de ulovlige tjenester. Og på de ulovlige tjenester, der vil de så møde et skilt, hvor der står, hov, det her er en ulovlig hjemmeside. Og på det skilt er der så en søgemaskine, hvor man kan skrive navnet på den film, man leder efter. Og så bliver man guidet hen til alle de lovlige tjenester, som har den her film, man leder efter. Det kan være vanskeligt for forbrugere at navigere i alt det indhold, der findes, og hvor findes det henne. Og det vil filmfindere kunne hjælpe med til.